bruger og giver eleverne alt for at udvikle sig både fysisk og mentalt. Ej, har du også fået de lange shorts på i dag? Ja, de skal altså sidde heroppe. Ja, det er så godt. Ja, sådan der, sådan der. Ja, vi spiller håndbold her på Ore, og vi tager vores træning ret seriøst. Ja, altså jeg har sådan der ret store ambitioner for, for håndbold. Jeg vil sikkert gerne på landshold og sådan noget. Ja, det vil jeg. Ja. Jamen, vi har mega meget træning. Vi træner sådan der 3 timer i fitness hver dag, og så har vi kamptræninger. Hvor gik det altså ondt i min lille fod, dengang at du trådte der, hvor jeg altså stod. Det er lige der. Ikke rør, kan du så lade være. Det er mit allerfarligste sted. Og nu har det flyttet sig til min lille mave. Ingenting kan hjælpe her. Jo, måske kan kæve.